Tak for nomineringen, Karina. Det var pænt af dig. Så fik man sgu også lige et koldt bad i dag. Så tak for det. Så i stedet for at nominere Christian og Allan og Jonas, så så vil jeg gerne udfordre dem i at gøre det samme som jeg gør lige om lidt. Og det er simpelthen at hoppe i vandet en tur og få en rigtig godt fylde ned. Og det var Allan Storkmor, Jonas René Jensen og Christian Magnussen. Og så er jeg så bestemt mig for, jeg laver lige sådan en fin en her, så jeg optager det selv også. Så kan I glo på mig bagefter. Men jeg hopper i bølgen blå. Se. Det var faktisk slet ikke så galt, det kunne være meget værd.